det, der står i Bibelen, er meget sjældent sandt. Ja, vi hørte lige, at du sagde i din video, at man meget sjældent kan tro på Bibelen. Jeg er meget uenig. Der er rigtig mange videnskabelige beviser i Bibelen. Vi tager nogle få stykker her. Den første, jeg nævner for dig, det er, at Gud siger, at jorden svæver frit i rummet. Og det ved vi alle sammen, der er videnskabeligt bevist. Men der står jo faktisk i Job 26:7. Gud udspændte himmelbuen over horisonten, hængte jordkloden op i det tomme rum. Altså, Gud han forklarer her for mange tusind år siden, at jorden svæver i rummet. I 1842 der var der en mand, der hed Richard Owen. Hvis du ikke kender ham, så kan jeg hurtigt sige, at det er ham, som opfandt ordet dinosaurus, i og med at han fandt et dinosaurus fossil. Og i Jobs bog, kapitel 41, vers 4-26, der kan du læse, hvordan Gud han beskriver en dinosaur. Og den beskrivelse Gud kommer med, det er den opfattelse vi har af dinosaurer i dag. Vi kan gå over til en lidt mere hverdagsting nu, som det er måske lidt lettere at forholde sig til. Skibsbyggere, de ved alle sammen, at for at få et stabilt skib, det mest stabile skib, så skal du have en dimension på skibet, der hedder, at længden skal være 6 gange længere end bredden. I 1. Mosebog, kapitel 6, vers 15, der siger Gud sådan her til Noah. Sådan her skal du bygge arken. Den skal være 300 alen lang, 50 alen bred og 30 alen høj. Altså, Noahs ark er 6 gange længere end den er bred. Ligesom skibsbygger i dag ved, den skal for at være stabil. Hvis vi går over til 3. Mosebog, kapitel 7, vers 23, så står der: sig til Israels folk, at de aldrig må spise fedt, hverken fra kvæg eller fra får eller geder. I dag ved man, at hvis man spiser fedt, jamen så rammer det hjertet. Du kan få alvorlig hjertesygdom, og i hvert fald så kan du dø af det. Vi hopper over til noget helt andet nu. I ordsprogene 17:22, der står der følgende: et glad hjerte giver en sund krop, nedtrykthed dræner ens livsmod. Altså, åbner du et hver helseblad i dag, så vil du se, at der står det, jeg lige har sagt til dig her. Det som Guds ord siger. Er du glad, jamen så har du sundt liv, du har godt helbred, bare du er glad. Hvorimod, hvis du er trist og deprimeret, jamen så fungerer din krop bare ikke optimalt. Og det synes jeg, det er også videnskabeligt bevist. I 1. Korintherbrev, kapitel 15, vers 41, der står der følgende: solen har sin særlige udstråling, og månen og stjernerne deres, og den ene stjerne adskiller sig fra den anden i energi og udstråling. Vi ved i dag, at der ikke er 2 stjerner, der er ens. Og det har Gud bare forklaret for mange 100 år siden, lang tid før videnskaben. Videnskabsfolk de siger desuden, at universet det består af tid, rum, masse og energi. Slår du op i 1. Mosebog, kapitel 1, vers 1, og så også i vers 3, så står der følgende: I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Og så hopper over til vers 3, så står der: så sagde Gud, lad der blive lys. Hvis vi tager det sådan lidt slavisk, så siger den: i begyndelsen, det er tid, skabte Gud himlen, rum og jorden, masse. Og så sagde Gud, lad der blive lys, energi. Og her, det her det er bare nogle få af alle de videnskabelige ting, der er i Bibelen. Og jeg har mange flere, og du må meget gerne få dem. Du siger bare til. Men prøv at jeg vil opfordre dig til at søge Gud. Har du en bibel, så læs den, ellers så find en på internettet. Gud han er virkelig. Og vender du ikke om til Gud, så rører du i helvede. Det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker bare, at du skal se sandheden i øjnene. Prøv her. Søg Gud. Læs Bibelen. Få det evige liv. Gud velsigne dig.